til at indsamle, eller være, jeg er vant til at være, sidde på den anden side af bordet, være med i ordbogsredaktionen. I stedet for har jeg så i år fået lov til at være med som forfatter, hvilket jeg er meget glad for, og siger tak til ordbogsredaktionen for. Og jeg vil også gerne sige tillykke til ordbogsredaktionen og til redaktøren med en, synes jeg, en fin og interessant årbog her for 2011. Jeg var lidt betænkelig ved at skulle være med, for jeg vidste jo, at jeg ville komme i fint selskab, og kunne jeg nu klare mig. Det ved jeg ikke rigtig, om jeg har gjort. Men jeg blev i hvert fald hurtigt klar over, at jeg ville ind på noget med sprog og politik, fordi jeg synes, det var en vigtig side af sagen. I det, jeg er bange for, at mange politikere glemmer, at det faktisk er metaforer, de bruger, når de bruger sportsmetaforer. Jeg er lidt grov, og i det, jeg siger, at alle metaforer er løgne. I det, metaforer i modsætning til sammenligning og lignelser ikke gør opmærksom på, at de kun er sammenligninger. De påstår en identitet. Pigen er en rose. Du er en rose, siger hun måske. Ja, vel er hun ej en rose, men i visse henseender kan hun måske ligne en rose. Det gør os da bare ikke opmærksom på, når man bruger metaforen. Hvis man siger, at du ligner en rose, nå ja, så er det ikke så fint. Og jeg er bange for, at man kommer til at forveksle metaforen og virkeligheden, når man anvender mange metaforer i det politiske liv, og at det medfører nogle alvorlige konsekvenser, og det er det, jeg prøver på at komme ind på i min artikel. Som jeg har desværre ikke så stort et eksempelmateriale, som sprogforskerne har, men jeg kunne dog huske, at Thorning Schmidt i sin tid havde sagt noget om, at jeg kan slå Fogh Rasmussen. Anders Fogh Rasmussen. Ja, kunder også Fogh. Anders Fogh. Ja. Og hvilken naturligvis gik ud på, at hun agtede og troede, hun kunne vende over ham ved valget. Men hvorfor slå? Og ikke noget om formålet med at slå. Det er fordi vi, og det skulle man jo tro, at det ville være det vigtigste for vælgerne at få at vide, hvad agter hun selv at gøre? Hvorfor er det så vigtigt at slå for Anders Fogh Rasmussen? Det får vi ikke noget at vide om. Det er fordi vi er inde i sportens verden, så hvor det kun drejer sig om enten at vinde eller tabe. Og når fodboldkampen er forbi, eller boksekampen, eller hvad det er, nå ja, så er det overstået, og det var sjovt, den tid, det varede, men politik, det fortsætter jo. Derfor prøver jeg på at sige, jamen, hvad er det modsatte af metaforbrugen? kan vi komme ud? Metaforer, at bruge metaforer, det er en form for analogitænkning i modsætning til sådan, argumentationstænkning, altså tankeudvikling på præmisser og konklusioner, alt det der. Men det er også vigtigt at kunne tænke i analogier. Man må bare holde fast i, at det kun er en analogi, det er der kun ligheder i visse henseende. Glemmer man det, så kan det gå galt, og det prøver jeg på, og så har det konsekvenser. Er man inde i den verden af spil, så er man også inde i noget, hvor der hedder, altså inde i et sted, hvor der produceres okay vinder, men også tabere. Så er man så i spil. Det er det, der gælder om, hvis man spiller kort, eller hvis man spiller skak, men det er ikke det, det gælder om i det virkelige liv. Derfor altså spil, det er noget med en bane, det er ofte afgrænset geografisk, det foregår på et bestemt sted, det foregår
i en bestemt tidsafgrænset periode, 90 minutter eller hvor længe det kan være, indtil det er færdigt. Men der er også noget, der hedder alvor. Der er en verden uden for spillet. Det er ikke spil det hele. Jeg ved godt, der er Niklas Luhmann er der en tysk filosof, der hedder, som vil gøre hele verden til spil, der er kærlighedsspil, der foregår spil på arbejdspladserne og mellem ægtefællerne. Der er måske noget, der ligner spil, men det er jo ikke noget, der foregår efter bestemte regler og aftalt på forhånd. Der er ikke nogen dommer, der er også der er masser af forskellen. Der er en verden uden for spillene. Det er vel alvorens verden eller virkeligheden, prøver jeg at skrive noget op. Og så det med spillene, det har nogle forfærdelige konsekvenser. Jeg kalder det her mastodonteriet, som en af konsekvenserne. Det er, at alt det skal være så stort. Det udmærker at lægge nogle fodboldklubber sammen, så er der flere tager, så bliver det en stærk fodboldklub. Den kan vinde over andre fodboldklubber og kan spille ude i Europa. Og jeg er bange for, at i politik finder sådan en mastodonttænkning sted. Hvis det er godt i fodbold, så må vi også have nogle store hospitaler, så kan vi få synergieffekter. Kommunerne skal være større endnu, og politikredsen og domstolskredsene og hvad det ellers er. Tilsvarende nævner som eksempel, det der med universiteterne, der skal indkøbes nogle rigtige elite og stjerneforskere. De skal helst komme fra Amerika, og de er dyre. Det er på samme måde som klubberne indkøber. Nogle fodboldklubber indkøber dyre spillere, så de kan komme i eliten og vinde over andre. Men der er jo en vældig talentmasse, som ikke på den konto ikke får lov til at komme til. Dels af økonomiske grunde, det er jeg i hvert fald bange for. Så jeg slutter med en morale. Vær forsigtig med metaforer.